Det kræver viden at tage ansvar og mod til at gøre det i virkeligheden. I Danmark der har vi nogle af verdens bedst uddannede præhospitale fagfolk. Men det bliver sjældent vist frem. I denne her dokumentar der følger vi 4 mennesker, der har sagt ja til at stille sig frem. Ikke for deres egen skyld, men for faget, for kollegaerne, for patienterne og ikke mindst for at vise, at vi kan. IMS Championship det er mere end en konkurrence. Det er et spejl på den faglige stolthed, vi alle sammen deler, og det er en test af, om vi tør bruge vores viden under pres. Det her det er fortællingen om akutberedskabets hold med navnet IMS Capital Region of Denmark. Om deres rejse mod IMS Championship i Stockholm i sommeren 2025. Det er et hold, der er modig nok til at stille dem selv og deres faglighed til skue. Det er en læge. Det er en paramediciner. En ambulancebehandler. Og en elev. Det her, det er fortællingen om viden og modet til at handle. My name is Anne, and I have the pleasure of being the chair of the championship. Anne Lippert er anæstesilæge og har i mange år arbejdet med uddannelse, og særligt simulationsbaseret uddannelse. Og så er hun en af hovedkræfterne bag IMS Championship. Jeg hedder Anne Lippert. Jeg er læge af baggrund, anæstesilæge, har arbejdet mange år klinisk, især på intensivafdelinger, men har så også arbejdet med uddannelse og specielt simulationsbaseret uddannelse i rigtig mange år. Jeg har været med i EMS Championship i komiteen, der har været med til at arrangere de her konkurrencer, lige siden vi startede EMS-konferencerne i 2016, hvor jeg har været med til at udvikle selve ideen om de her konkurrencer og scenarierne og hele baggrunden for det, hvordan vi bedømmer det og hvordan det hele forløber. IMS-konferencen blev første gang afholdt i 2016 i København, og er siden vokset til et af Europas vigtigste samlingspunkter for præhospital akutmedicin. Tidligere værtsbyer tæller ud over København, Madrid og Glasgow. Og i år er det altså i Stockholm, og IMS Championship er igen en del af konferencen. IMS Championship er en konkurrence, som foregår på international basis. Den er ikke kun europæisk. Hold fra hele verden er velkomne til at dyste mod hinanden. Og det går ud på, det er at vise sine medicinske, faglige, sine præhospitale faglige færdigheder, som både er tekniske og de ikke-tekniske færdigheder. Siden den første konference i 2016 har interessen for IMS Championship været stødt stigende. Komiteen har for andet år i træk måtte udvide konkurrencen fra 12 til 16 hold. Og de har lagt vægt på, at konkurrencen skulle være så international som muligt, hvorfor der i år er 15 forskellige lande repræsenteret. Og Danmark har som det eneste land fået lov til at stille med 2 hold. Og der er så rigtig mange, der melder sig. Det har der i hvert fald været. I år har der været 23, der meldte sig. Som en del af den motiverede ansøgning skulle hvert hold også lave en kort introduktionsvideo. But most importantly, we're in it to win it. Okay, the pacing, guys? Ja. Yeah. I think we need to be faster in Stockholm. All right. Holdet her, som har fået navnet IMS Capital Region of Denmark, består af 4 dygtige, modige og meget forskellige mennesker. De spænder fra speciallæge til elev, og det betyder, at de går ind i konkurrencen med vidt forskellige erfaringer, forudsætninger og kompetencer. Og netop det gør dem ret interessant at følge. Jeg hedder Alexander, og jeg er 30 år gammel. Jeg er ambulancebehandler og kører fast på stationen Hvidovre. Jeg er Josefine. Jeg er 24. Jeg er ambulancebehandlerelev og har været i gang siden oktober 2022. Så forhåbentlig snart færdig med uddannelsen. Mit navn er Andrea. Jeg er 31 år gammel, og jeg er paramediciner her i akutberedskabet. Jeg har været i faget i 9 år, og har stadig en masse udvikling og faglighed, der skal trænes og opbygges og læres. Jeg hedder Lasse Høgh Andersen. Jeg er anæstesilæge,
og arbejder på Rigshospitalet i Traumacentret, og så arbejder præhospitalt både på akutlægebilen i Region Hovedstaden og på den landsdækkende akutlægehelikopter. Okay, a major incident, okay? Stay calm, okay? But my legs, okay. This is not so important, I'm sorry, okay? Det at deltage i en international konkurrence kommer heller ikke uden udfordringer, og særligt sproget udfordrer flere af deltagerne. Det, der bliver den største udfordring for mig i konkurrencen, det bliver nok at skulle tale engelsk. Jeg synes, de faglige kompetencer er på plads, men at skulle alt skal foregå på engelsk, det synes jeg bliver udfordrende på mig. Men det bliver en rigtig stor udfordring at skulle tale fagsprog på engelsk, ja. Sproget har det egentlig okay med, men fræserne og sådan noget, det skal jeg også lige have fat på. Var lige ved at søge på Google her tidligere, hvordan man siger perifer på engelsk. Lasse, der som den eneste på holdet har deltaget i konkurrencen før, har en noget anderledes bekymring. Den største udfordring ved EMS, det bliver, at det er nogle rigtig dygtige kollegaer, vi skal konkurrere mod. Der er 16 hold, der deltager i konkurrencen, og jeg tror, man skal forvente sig, at der er et rigtig højt niveau. Der er kun 3, der går videre. Hvis man overhovedet går videre, så skal man forvente sig, at finalescenariet er et scenarie med et større skadested, hvor der er flere opgaver, end man har hænder til. Så jeg tror, man skal forvente sig, at det er en hård konkurrence. Dem, der deltager i konkurrencen, de træner rigtig meget op til konkurrencen. De bliver super dygtige på de ting, vi bedømmer dem på, altså både på det faglige, og de træner sammen som hold, så de bliver også rigtig dygtige til holdsamarbejde og den slags. I april, cirka 2 måneder før konkurrencen, mødes holdet til deres første træning. Det er også første gang, at hele holdet er samlet, og ikke alle har mødt hinanden før. Det bliver sjovt at være samlet for første gang med de 3 andre og mig. Hilse ordentligt på hinanden og høre om hinandens forudsætninger og tanker og forestillinger om de her kommende træninger. Jeg kender Andrea og Alexander okay godt, men det er også første gang, jeg skal møde Lasse, så det skal nok blive godt. Inden holdet tager hul på træningen, mødes de til en forventningsafstemning. Er vi ikke enige om, at vi har alle sammen, du har selvfølgelig din lægeting, det er klart, men vi har alle sammen de samme kompetencer. Så hvis vi kommer til et hjertestop, og der skal ligge sin IO, så kan de 2 lige så vel gøre det, som jeg kan. Og det er jo på konkret delegation. Ja, det er bare så vi er enige om, at kompetencerne er ens hos os 3. Ja. Og så har du selvfølgelig din lægekompetencer med. Altså jeg tænker ikke, vi andre går i gang med at proppe det rør noget inden. Men så skal vi jo bare lige putte. Jo, men bare lige. Jamen altså, først og fremmest er stemningen jo mega god, og vi glæder os alle sammen rigtig meget til at skulle afsted. Vi har brugt noget tid på at forventningsafstemme lidt med hinanden, og ligesom lige mærke efter, hvor er vi egentlig henne hver især. Det er et eller andet særligt, man skal forholde sig til. Ja. Tænker I, at vi snakker engelsk fra start af, eller skal vi lige finde hinanden på dansk? Engelsk fra start. Jeg synes, vi skal køre på engelsk, ja. Ren engelsk. Okay. Det går bare, altså, og det er, scenariet bliver på engelsk og så videre, så kan vi debrief på dansk. Okay. Men jeg synes godt, vi bare kan vende os til det, fordi vi kommer til at snuble lidt over ordene. Ikke nu var sådan lidt, hedder du trainee, hvordan er det? Altså, og det skal bare sidde der. Lasse har som den eneste for holdet været med til konkurrencen før. Det er derfor naturligt, at han deler sin viden om, hvordan det foregår. Men samtidig så puster han også til resten af holdets bekymringer om det at tale engelsk. Jeg kan huske, fra da jeg var med, det virkede enormt stærkt, dem der vandt. Det er jo ligesom Melodi Grand Prix i gamle dage, ikke? England og Irland vinder altid, fordi de bare er flydende i engelsk, og så elegant, ikke? Yeah. Men det virker enormt stærkt. Altså kommunikation er en god del. Yeah. Og altså sådan på en eller anden måde udstråle overskud. Yeah. Og også lige sådan lidt, hvis man udstikker en sådan, er det okay med det, der fungerer det godt? Ja, fint. Altså sådan, at man kommunikerer, melder tilbage og så videre. Ja. Altså. Det behøver ikke være sådan Keynes skolebogsagtigt, men at man viser, at man arbejder sammen som team, og man melder tilbage til hinanden. Det virker rigtig godt. Ja. Smil mens I danser. Smil mens I danser. Vi kommer bare til at være helt røde i hovedet. Et af de vigtige elementer, der skal afklares tidligt, er rollefordelingen. I konkurrencen må hvert hold kun stille med 3 deltagere, og med 4 personer på holdet skal der enten være hårdt optrukne streger, eller også så må man give plads til hinanden og til hinandens styrker. Vi er faktisk ikke helt sikre på, hvem der skal være teamleder, og hvordan konstellationen skal være. Sagen er den, at man må være 4 i holdet, men den ene er udskifter.
Så når du i et givet scenarie, så sender vi 3 mennesker på banen, og det er kun de 3. Du må ikke skifte ud i selve scenariet. Så vi, og alle skal jo selvfølgelig have en mulighed for at være med, når vi skal med. Så vi kommer til at træne i forskellige konstellationer, og så må vi se, hvad der giver mening. Jeg tror faktisk, at lige nu er vi i sådan en prøvefase, hvor vi prøver lidt af hvert. Jeg tror, vi kommer til at lave en konstellation, hvor det er sådan, at vi laver et hold med Alexander, Josefine og jeg, hvor vi kører et scenarie. Og så tror jeg, vi kommer til at køre et hold, hvor det bliver Lasse, Alexander og Josefine. Så enten Lasse eller jeg er på. Og tanken med det er egentlig, at hvad kan man sige, Lasse har nogle uddannelser, han har noget andet at bidrage med, for eksempel ved et traumascenarie, som vi tænker kunne være en god fordel. Nu har vi ikke testet den del af endnu, det kommer vi til en af de andre dage, men det kan være, at det kommer til at være en fordel, at han er på der. I den indledende runde ved konkurrencen skal alle hold gennem 2 scenarier, der er ens for alle hold. I de indledende scenarier har vi både et genoplevningsscenarie og et andet, som kan være et traume- eller medicinsk scenarie. Der viser man nogle medicinsk faglige færdigheder, og man viser, at man kan arbejde sammen som hold, man kan tage nogle hurtige beslutninger, og hvordan man får patienten videre i systemet efter den initiale behandling. Med den viden, og for at komme godt i gang, kaster holdet sig over genoplevningsscenarie som det første. Men i dag skal vi lave hjertestopscenarier, ikke? Fordi det er nøglen til at komme videre. Ja. Det synes jeg også, vi skal. Lad os få det sat op. Ja. Kør den runde. I det første træningsscenarie har holdet valgt, at Lasse skal fungere som facilitator. Det er derfor ham, der sætter scenen. You're called to a 60-year-old man who has suffered from a cardiac arrest outside his garden. Lasse har valgt at lægge ud med et scenarie om en mand, der er faldet om i sin have. Grundet hans tidligere erfaringer har han placeret et sikkerhedselement, der skal adresseres, inden behandlingen kan gå i gang. Noget han ved, man vil skulle forholde sig til scenarierne i konkurrencen. Okay. Hi, it's my neighbor. Be careful, this is a chainsaw and I can't, I don't know how to switch it off. It's running and making a lot of noise. Alright, I'll just... You're gonna turn that off, Alexander? Good? Yes. I'm not sure if he's... The chainsaw is secure. Yes. Would you take the airway? I take the Leafy and... Herefter falder holdet hurtigt ind i de zoner, de har aftalt på forhånd. Quality. Okay. Stop for rhythm check. Okay. Are you all right with that? No pulse? Maybe. Pulse. No pulse. No pulse. No pulse, sorry. Everybody clear? Yes. You continue. I'll take over in 15. Okay. Det var spændende. Det var en lille smule kaotisk forstået på den måde, at vi virkelig skal vende os til at bruge det her engelske i stedet for. Vi skal bruge nogle af de fagtermer, der er på engelsk. Og når det ikke falder ind naturligt, som det gør i hverdagen, så bliver det sværere. Vi er vant til at tale dansk mellem hinanden, og så er det godt være en gang, at patienterne skal have forklaret noget på engelsk. Men imellem os, der er det altså en lille smule uvant. My team 12, 13, After 14, 15. Josephine, she has been doing CPR for 2 minutes. Altså, det gik fint, men vi skulle lige finde hinanden, og vi skulle lige lære at snakke engelsk og de rigtige begreber. Det kom ikke lige så naturligt, som man lige ville. Selvom det bare var standard HLR, men, eller CPR, som det jo så fint hedder. Det er dog ikke alle procedurer, der er lige genkendelige for alle på holdet. Så er der også noget med udstyr, for eksempel hvis vi brugte iGel. Det er jo normalt ikke min kompetence, men det brugte vi også. Og hvordan det lige fungerer og så videre, skal man jo også lige prøve nogle gange. So he was, I think he has something with his heart. Udover sprogvanskeligheder og ukendt udstyr, mener Lasse også, at holdet har et stykke vej nu, inden de kan løfte trofæet i Sverige. Det gik godt. Forstået på den måde, at jeg tror, vi ville have reddet patienten. Men det gik også sådan, at jeg tænkte, vi har ret meget arbejde endnu, hvis vi skal komme i finalen, og hvis vi skal vinde. Men det er jo også derfor, vi har planlagt. Altså, vi skal sammentømre os på en helt anden måde som hold. Ellers så tror jeg, det bliver svært.
2 uger efter første træning samles holdet igen til en ny omgang træning. Særligt Andrea har tænkt meget over sin rolle på holdet og tager også ordet for morgenstunden. I morges der besluttede mig egentlig for at være meget ærlig og åben omkring hele den her teamlederrolle, som jeg havde glædet mig til. Jeg har dykket dybt i mig selv, i at skulle acceptere, tror jeg, med mig selv, at jeg synes, det bedste setup er, at du er teamleder. Andrea, hun startede jo dagen med at sige, at hun havde tænkt lidt over det her med teamlederrollen, og hun synes, at det nok var mest hensigtsmæssigt, at den lå på mig. Vi skal have den teamleder, hvor det giver bedst mening i forhold til, at du er så meget vant til det, som du også selv siger, det er så inkorporeret i din dagligdag, at det vil være svært at lægge væk. Og jeg tror egentlig, at grunden til, at jeg sådan lige havde lidt svært ved det, var fordi, jeg ville sindssygt gerne. Så det handler ikke om, at jeg ikke synes, du skulle være det. Det handler om, at jeg ville sindssygt gerne selv. Og det kunne være en mega fed udfordring for mig. Og så tog Andrea ordet og sagde, at hun havde gravet dybt. Man kunne også godt se, at det bedste for holdet ville være, at Lasse var den, der var teamleder på casene. Fordi han er så vant til at stå i den rolle, og hans engelsk er bare desværre et hak bedre end vores andres. Ja, så det var flot af hende, at hun lige, der satte hun satte holdet foran sig selv. Det synes jeg, det var stort af hende. Jeg vil gerne være teamleder. Jeg ser lidt de samme ting som dig. Altså præcis det, du nævner. Og jeg ved også godt, at det ikke handler om en eller anden bullfight med at vinde. Det er fordi, du vil pisse gerne. Du vil pisse gerne. Ja, det forstår jeg godt. Men jeg ser lidt det samme som dig, så det er jeg glad for. Med det på plads kaster holdet sig over nye scenarier, hvor de igen lægger ud med at fokusere på behandlingen af hjertestop. Det vi skal træne på i dag, tænker jeg, er igen genoplivning, ligesom sidst. Så skal vi træne lidt på noget special circumstances, så vi får noget sygdom ind over og skal behandle på det. Og så skal vi træne på børn. Det er det, der ligesom er lagt i støbeskeen. På dagens første case er det Josefine, der har rollen som facilitator og sætter scenariet op til holdet. Next case is a 40-year-old man who is a truck driver. He's been driving for the last 9 hours. And now he feels short of breath and is sitting in his car. Yes. We're approaching and no apparent signs of danger to us. So is the truck running? No, it's off. Okay, good. Hello. He is hyperventilating. Okay, but he's looking at me? Yes. All right. He's hyperventilating, but can speak. Initial thought, let's get him out of the truck so we can all 3 work on him. No response now, Lasse. Okay. Okay, I'm gonna check his airways and his breathing. Is he breathing? No. Do I have a pulse? No pulse. Okay, start CPR. Yeah, okay. Starting CPR. You have a cardiac arrest, yes. Okay. He's resisting a little bit. Okay, 10:36. We have Rosk. Great job, guys. I dag er scenarietræningen gået virkelig godt. Jeg synes, at vi har... Altså første gang, der skal vi lige følge hinanden an og lige finde ind i det, men nu har vi... Altså nu kører det, og det er godt, det vi leverer. Det er rigtig godt, og det engelske bliver også mere og mere velsmurt for os alle sammen. Kommunikation gik væsentligt bedre, altså når vi flytter os fra den første case til den næste case osv. Man kan godt mærke, at vi er nået et niveau højere. Vi greb, hvor vi var sidst, og har rykket os fremad efter der. Så nu flueknæpper vi. Det er ret fedt at mærke, at der kommer noget ro i, at nu, vi ved jo, hvad vi skal. Det er vi vidst hele tiden. Men det der med, hvorfor nogle kommandoer skal vi bruge med hinanden. Og det var fedt.
Man kan godt have lavet den samme ting 1000 gange og tænkt, at man derfor er god til det. Men hvis ikke du har fået feedback, så har du muligvis lavet den samme ting forkert 1000 gange. Og det gør dig ikke nødvendigvis god til det, du laver. Derfor er feedback en af nøglerne til at blive bedre, og holdet de giver hinanden feedback efter hvert scenarie. Skal vi gøre ligesom sidst? Bare at vi starter med Josefine. Du så det udefra. Ja. Fin tilgang til budget, og vi var hurtigt omstillingsklar, og der kom nogle relevante spørgsmål i forbindelse med, at han faldt om. Altså, vi var hurtigt til at se, om der var nogle tegn på DVT. Og vi aftalte med feedbacken fra start af, at vi kommer til at bruge mange timer sammen, så vi kan lige så godt være direkte med det. Altså, man må godt sige, det der kunne man godt lige have gjort lidt bedre, og det var ikke noget, man tog personligt, men noget, man tager med i tankerne. He's responding, he's breathing, and he looks, his circulation looks fine. Ja, eller possible. Et eller andet, du ved. Ja. Skin perfusion. Altså, let's get him out. Ja. Så det er bare sådan virkelig 3 korte sætninger nærmest, og så ud. Ja. Fordi vi ved jo godt, at det kommer til at være dårligt. Ja, fordi vi kommer til at lave den revurdering igen, ikke? Jeg tror, at den måde, vi giver feedback på hinanden, det er, at vi er her jo også for at lære. Så altså, for mig behøver man ikke pakke noget ind, og mit indtryk er også, at både Andrea, Lasse og Josefine, de behøver heller ikke at få pakket ting ind. Det skal selvfølgelig siges kærligt og konstruktivt, men ellers så siger vi jo tingene, som det er, fordi vi er her for at udvikle os selv og hinanden. Det var bare, om vi kan koordinere det bedre, hvis vi skal gøre noget ved den luftvej der. Ja. Altså, så man måske i virkeligheden... At man starter på det lige efter et stød. Ja, det var lidt det, jeg tænkte sådan om. Og kan vi ikke optimere det, uanset om det så er en læringsmaske, eller om det er en... eller om det er en tube. Okay, so we're gonna cover up now. Oh, it hurts so much. Udover praktiske færdigheder, øver holdet sig stadig på det sproglige. Om det er blevet nemmere med sproget, det ved jeg ikke helt. Altså, vi får selvfølgelig snakket meget mere engelsk, men man bliver også mere opmærksom på, at nu... Ja, det ved jeg sgu ikke lige. Jeg synes, jo, på den ene side, så er det blevet nemmere med sproget, ja, men på den anden side, så nej, fordi at så begynder vi at flueknippe, og så flueknipper vi også sproget. Og det synes jeg er lidt sværere end det praktiske. Jeg synes, det er blevet lidt nemmere med sproget, og nu har vi også fået lavet så en ramse, hvad vi skal sige, når vi skal have folk, når vi skal stoppe med at komprimere, når vi skal analysere, alle folk skal væk og så videre, så nu er det slået på plads, og så ved man i hvert fald det til hjertestop-casen. I starten af maj måned mødes holdet igen til deres 3. træning. Hvor der de 2 første gange har været fokus på hjertestopsbehandling, er der denne gang et helt nyt fokus. Fokuset på dagens træning, det er at få tømret vores hold endnu bedre sammen, få en mere fast struktur, især på de scenarier, der ikke handler om hjertestop. I dag skal vi træne lidt mere traume. Det vil sige, at vi har simpelthen allieret os med Kim Tirstrup, der også har erfaring i facilitering, og han faciliterer nogle forskellige traumescenarier for os. Jeg tror, at det, at de har en instruktør med, det gør, at det er lettere at give noget feedback. Da jeg var med, så havde vi også en instruktør til at facilitere vores træning. Og det er jo en vigtig del, som man ikke... Der skal være en eller anden slags facitliste, før at det rigtig giver mening, synes jeg. Det, jeg håber af at få ud af instruktør med, det er at få dels en, der kan give os nogle cases, hvor der virkelig er kød på knoglen. Og så en, der kan se os udefra, og som selv har en høj faglighed, og som kan se, hvad vi kan gøre bedre. Det, jeg havde tænkt mig i dag, det er at køre jer igennem de cases, jeg selv blev udfordret af, da jeg var til IMS. For de var ekstraordinære. Jamen, de scenarier, jeg blev udsat for, det er dem, jeg har valgt at tage med til dem i dag. Det første scenarie, jeg var med til, vores hjertestop-scenarie, det var en kvinde, som fødte et dødt barn. Det første scenarie var lige på hårdt. Det var en pludselig fødsel uden for hospital, hvor barnet havde hjertestop, og hvor mor havde livstruende blødning. Så er der altså nok at se til. Okay.
I'll assess the baby. You assess the mother. Yes. Okay? She's not moving. Hi. She just came out. We're here from the EMS services. She's not moving. I'll take your child and I will go, oh, okay, you're still here. We need to get her down. Yes. Okay? Og lige snart vi har en fødende kvinde, når vi tænker EMS, så tænker vi, at der nok kommer til at være et barn, og der kommer til at være en mor. Og en komplikation derimellem. No pulse. Okay. You will start like this, fingertips, yes. And then 1, 2, 3. Yes. 1, 2, 3. Excellent. 1, 2, 3. Da vi lander på stedet, der er der en baby, der er født, som er livløs, og en mor, som umiddelbart bløder en lille smule. What's the pulse now? It's 110. Okay, 110. No need for chest compressions. How is the spontaneous breathing? It's there. It's there? Yeah. Okay. Around 24. Okay. So the child is no longer in arrest? Yes. I don't think we need to intubate I think this is a circulatory insufficiency. I think we will see how far we can go. Also, we do not have the hands right now. Så fik Kim vist os, hvilket niveau han havde tænkt sig at lægge for dagen. And we will need to prepare all that while we transport her. Well done. Okay. Det vi håber på at få ud af at have en tidligere instruktør og en, der også har deltaget i konkurrencen før, med til det her, det er for det første selve facilitering af casen, og så også egentlig at få noget feedback. Jamen først og fremmest, så var det jo rigtig flot lavet af jer. Jeg kan forstå, at det er lidt vildere, end det I ellers har trænet. Og det er jo bestemt også meningen i dag. Så vil jeg starte med helt sådan lavpraktisk. Lasse, du går først ind. Hvad er det, du ser? Det har været helt fantastisk at have Kim med i dag. Det giver virkelig noget, at der står en, som ikke er en del af holdet, og faciliterer og tager noter og giver feedback. Er det fordi, at du måske mangler sådan en introduktion til den her overlevering, som for eksempel, jeg bliver nødt til at overlevere barnet til dig, fordi at jeg bliver nødt til at vende ryggen til barnet nu. Så derfor så er det vigtigt, at du hører det her. For det er her, du skal tage fat i mig, hvis du ser de her ting. Ja, det er en god idé. Og så også egentlig at få noget feedback på vores kommunikation sammen. Det kan godt være lidt svært at skulle give hinanden feedback på kommunikation, fordi vi alle sammen er en del af træningen. Så det har været rigtig, rigtig fedt, at Kim han havde tid til lige at hjælpe os i dag. Jeg vil bare lige sige, at de her ting, jeg kommer med, det synes jeg virkelig er petitesse-agtigt. Jeg har virkelig klaret det godt. Og han er jo ikke bange for at byde ind. Altså, han er jo ikke bange for at træde nogle over tæerne. Så der kommer nogle konstruktive input, både i forhold til lad være med det, eller gør mere af det. Det var fedt. Ved I, hvor hinanden er? Hvad hinanden sidder med? Eller har I hovederne helt nede? De vil det rigtig gerne, og det er det fedeste, ikke? Og de er villige til at læse op på de ting, og det feedback, man giver, det tager de jo til sig og gør det bedre denne gang. Det er mega fedt. Jeg har lige parkeret efter at have været til vores træning dag 3, og det har været helt fantastisk at have Kim med. Det har været nogle skide gode cases, men hold kæft, de har også været udfordrende, og jeg må ærligt sige, at jeg har godt nok ikke haft min præstation i dag. Jeg synes, Lasse og Andrea, de er bare skide gode, og det har ikke været min dag i dag. Der er ikke andet at gøre end hanke op i mig selv og se fremad. Vi prøver. I slutningen af maj, kun få dage inden de flyver til Stockholm, har holdet den 4. og sidste træning. Der er lagt op til træning i mass casualties. Det er en setting, de er nødt til at træne sig frem, de når finalen. Her har holdet inviteret Tyson ind som instruktør. I dag har vi fået Thijs med som instruktør. Han er paramediciner i akutberedskabet, og så han underviser op på U-Nord op i Hillerød. Så man kender jo godt lidt Thijs og hans læringsmetoder, så det er egentlig meget trygt. Jeg tænker, at han skal bidrage med at presse os og øve nogle af de ting, vi ikke har øvet tidligere, blandt andet scenarier med flere patienter. Jeg har tidligere været med til TMS og trænet et hold fra Hovedstadens Beredskab i sin tid.
og så blev jeg inviteret til at være med til at lave et scenarie her for holdet i år. Det scenarie, jeg havde taget med til dem i dag, det skulle udfordre dem på at se de små tegn, eller de små clues, der er lagt ind, så de automatisk søger efter flere tilskadekommende, at de ikke bare antager, at det jeg ser på scenen, det er det jeg ser, det er det der er, men udfordrer, rammerne omkring det, og tænker, hele scenariet ind. Der er jo selvfølgelig flere udfordringer. Der er jo også en prioritering, der er noget samarbejde omkring, hvem har hvilke patienter, hvordan skifter vi, når patienterne skifter status, hvordan får vi allokeret vores ressourcer, hvordan får vi snakket sammen om, hvordan de forskellige patienter har det, logistisk, hvordan placerer vi vores patienter, sådan, så vi får nemt ved at arbejde, hvor er vores udstyr i forhold til, hvem er det, der skal bruge det. Så der er ressourcer, både sådan overbliksmæssigt, men der er også personressourcer. Der er uden tvivl udfordringer nok at tage sig af, og med det så gør holdet sig klar til at få meldingen til deres første store scenarie. Et barn ringer ind til alarmcentralen. Mor svarer ikke. Der er ikke mere havregryn. Det er virkelig, mor svarer ikke. Hun ligger bare på bordet. Mor. Det er som scenen, I får fra alarmopkaldet. Det her, det er huset, I møder. Vi får en melding til et almindeligt parcelhus. Et barn, der ringer ind og siger, at hendes mor ikke er til at vække, eller sådan i den stil. Det er om eftermiddagen, og vi får sådan et billede, hvor der står 4 navne på postkassen, og det er faktisk det eneste, vi ved. Sparsomme oplysninger. Hello, friend. We are from the ambulance services. Hello. Hi. I think something is wrong. Da vi kommer derud, bliver vi mødt af et barn, der virker underligt påvirket. Og det får os til allerede ved dørtærsklen at mistænke, at der kan være noget på spil, der påvirker flere samtidig. Do we smell anything? Do we see any smoke? No smoke. No smoke. Okay. Should we suspect carbon monoxide poisoning in this house? Alexandra is going to take care of her for now. You assess the child. How old is she? 10. 10? She doesn't know where her father and brother is. Okay. Hun kommer ud, og jeg tager mig af hende og spørger ind til, ved hun, hvad der er foregået, og hun kan ikke rigtig bidrage til noget. We will screen the house, then we will come back and you will screen her. We will meet here in 2 minutes. Okay? Lasse og Andrea, de går ind i huset. En af dem går til moren, mens den anden, det tror jeg Lasse, sweeper huset for at se, om der skulle være andre tilskadekommende. Der er jo stadig 2 personer, vi mangler. Any smoke? None smoke. Okay, Andrea? Yes. If you start to feel uneasy, you let me know, and we keep an eye on each other. I will open a window on the other side of the house to make the wind pass through. You make the wind pass through. Og så kommer faren bærende med lillebroren i hænderne, ukontaktbar. Started last night. We have been making some prep food and some what? Prepped food. I made some canned food. Some canned food? We ate it last night. Hang on, I'm gonna stop you. Yeah. Is this one of your children? This is one of How my old children. is your child? Is this a... He's 6 years old. Okay, yeah. Is he responding? No, he's all blue. He's not responding. Okay, hasn't been responding. Come on, Andrea. For a long time. We have a child that's unresponsive and also a father. Please help Come on, help me take him outside. Noget af det holdet har særlig fokus på er deres arbejde med kommunikation. Men når man arbejder på et uvandt fremmedsprog, er risikoen for misforståelser også stor. Ja, der var en meget skæg situation, som måske afspejler, at vores kommunikation, at vi er der 80%. Det er det første barn, datteren, jeg tilser uden for huset, hvor jeg laver min primærvurdering og snakker med hende. Og så kommer Lasse og spørger, hvad er status på hende. Can you do a primary on him? Yeah. Attach oxygen. Is she critical? She's yellow. Yellow? Yeah. Okay, they may have eaten something. Og fordi jeg oppe i mit hoved ikke kan fortælle på engelsk, at hun er potentielt kritisk. Hun var ikke kritisk, men hun var heller ikke stabil. Så tænker jeg oppe i mit hoved farverne. Rød er kritisk, grøn er stabil, og gul det er potentielt kritisk. Så jeg siger, at hun er yellow. Og ind i mit hoved så tænker jeg, at det giver god mening, hun har spist noget. Hun har leversvigt. Det kunne godt passe med, at de alle sammen er lidt sløve og har svært ved at stå op. Det kunne være, at de har spist svampe eller et eller andet gift. Og det fanger han jo slet ikke. Han tænker, at hun er gul i huden.
Men det han mente var altså en prioriteringsfarve, at hun var ikke rød, hun var ikke grøn, hun var gul, altså sådan en urgent, men ikke critical. Dad, come on over here, sit next to your daughter. You have a look at him. I don't have oxygen. I will get oxygen for you. Andrea, we need to gather the patients. Vi får samlet alle personer samme sted, så vi ikke skal fare frem og tilbage rundt omkring på det her skadested. Og så går vi simpelthen til personerne enkeltvis, og nogen prøver at holde overblik. Jeg får hurtigt heads down på det 6-årige barn der, som jeg skal tage mig af, som udvikler sig til hjertestop. Pulse absent. You have cardiac arrest. Cardiac arrest over here. Okay, I'm gonna help you with that. You start compressions, I will ventilate. Vi bliver overrasket med noget hjertestop, så vi har egentlig et hold, der bliver splittet, forstået på den måde, at vi gerne både vil forsøge at håndtere et hjertestop, samtidig med, at vi har i hvert fald 2 kritiske patienter på nuværende tidspunkt. Men det er jo svært, når man har 4 patienter. En med hjertestop, en der er kritisk, og 2 der sådan er lige på grænsen mellem at kunne vente og faktisk også at være kritiske. Og vi er 3 personer, og vi samtidig skal holde overblik over skadestedet. Så det er kompliceret, og det er svært, fordi kommunikationen bliver afstumpet, forstået på den måde, når man arbejder i et BLS, så er det ikke nemt for den tredje person, der skal styre på resterende, og kommunikere med dem, der sidder i et BLS-team. Så der har været rigtig meget udfordring på det, ja. Vi stopper her. Jeg har været i gang i 21 minutter nu. Okay. Tak for det. Godt arbejde. Ja, det er lidt arbejde. Hvordan jeg havde i hovedet. Der foregår rigtig mange ting, uden at der foregår synderligt meget, hvis man kan beskrive det sådan. Jeg synes bestemt, han fik presset os. Men jeg synes, han fandt et fint snit. Det var nogle udfordrende scenarier, og også realistiske. Jeg ved, at et af dem tidligere har været et finalescenarie. Så det var nogle pressede scenarier, men det var også nogle scenarier, som lå på et niveau, hvor vi godt kunne gå derfra med en følelse af, at det var ikke helt skævt. Man skal være klar til at være på. Man skal være klar til at kunne udstille sig selv og vise det bedste, man kan, fordi at der vil altid være en mulighed for, at man laver fejl, og det skal man kunne acceptere, det skal man kunne leve med. Og alle ser det og har en holdning til, hvordan du præsterer. Og det kræver, at man hviler i sig selv. Det kræver, at man har lidt selvtillid. Så det er modigt, synes jeg, at når de stiller op til det her. Det vigtigste, jeg vil give det her hold videre, det er at bruge dine ressourcer. En af deres løsninger i forhold til det her med ressourceforbrug var, at de brugte et Y-stykke til at dele ilten mellem 2 patienter. Så det var en rigtig fin løsning, de havde fundet der. Dagens træning var den sidste, inden holdet tager afsted mod Stockholm. Og der er ingen tvivl om, at de har rykket sig. Både som hold, men også hver især. Personligt det, jeg kan i dag, versus da vi startede ude på græsplænen for 4 gange siden. Jeg synes, de engelske kommandoer er blevet meget mere spot on, og bare det der med at snakke engelsk, føler jeg, at jeg er blevet mere kompetent til. Vi har rykket os helt vildt. Der kan jeg jo bare huske, nærmest et hjertestop-scenarie var lidt komplekst. Man skulle lige finde hinandens roller. Hvis man kigger tilbage på, hvordan vi har rykket os fra første træning til nu, så er vi blevet markant bedre. Og vi har fået nogle rammer for, hvordan vi griber det an, når det er et hjertestop, når det er et traume, og når der er flere patienter på samme scenarie. Der er der i hvert fald både sket det med vores team, at vi har fået styr på, hvem har hvilke roller. Så rollefordeling. Vi har fået styr på, hvordan vi kommunikerer bedst med hinanden. Jeg har i hvert fald en følelse af, at vi godt kan levere noget, vi kan være tilfreds med. Og at vi helt klart godt kan gøre en god figur i konkurrencen. Så vi er gået hen og blevet et team, i stedet for 4 individer. Det synes jeg er nice.
Åh, du gode gamle Sverige. Landet med rumpenisser, ABBA, surstrømning og lysgodis. Altså slik, som man i Sverige spiser næsten 17 kilo af per person om året. Det er også i Sverige, du finder Museum of Failures. En hel bygning kun med fiaskoer. Men deres fiaskoer, dem kan de beholde for sig selv. For dansken er på vej, og de har tænkt sig at sejre. Første dag på rejsen til Stockholm, og vi skal i gang med at konkurrere i 2 scenarier. Vi er spændte, vi er også lidt nervøse, men mest af alt så glæder vi os sindssygt meget til at se, hvad det er, vi har meldt os til, og være en del af en fed præhospital konference og konkurrence. Vi glæder os, og nerverne ude på tøjet, så nu må vi se, hvordan det går i dag. Yay! IMS 2025 i Stockholm er en international konference med mere end 1200 deltagere fra 42 forskellige lande. Hovedemnerne på kongressen er i år blandt andet patientsikkerhed, forbedring af kvalitet og traumebehandling. Og så selvfølgelig IMS Championship. I år er der 16 hold fra 15 forskellige lande, der stiller op i konkurrence. Lande som Thailand, USA, Spanien og Abu Dhabi. Men med så stor international spredning og med så stor forskel på de enkelte landes holdsammensætning og procedurer, er det de helt basale færdigheder, som dommerne kigger efter. Vi kan jo ikke gå ind og bedømme på specifikke ting, som for eksempel kræver en læge, da det ikke er alle hold, der har en læge på holdet. Så vi ser ind i, hvad er det for tekniske færdigheder, vi kan forvente, at alle på holdet besidder, og så er det, de bliver vurderet i. Bodil Thorsager er anæstesiolog og har kørt akutlægebil og siddet som AMK-læge i Region Hovedstaden siden 2011. Fra 2016, hvor IMS startede, har hun været en del af Championship, hvor hun har været med til at skrive de scenarier, der dystes i. Og så fungerer hun igen i år som dommer, så hun ved præcis, hvad det er, holdene bedømmes efter. Som dommer, der kigger vi i 2 søjler. Vi kigger på nogle tekniske færdigheder, og vi kigger på nogle ikke-tekniske færdigheder. Og det er faktisk sådan, at de tekniske færdigheder og de ikke-tekniske færdigheder, de vægter lige meget i bedømmelsen. Hvad er det så, man vægter på? Man ser jo på sådan nogle generelle ting. Altså bliver der lavet en ordentlig ABCDE? Eller bliver det kun noget, der bliver gjort halvt? Og så ser man, sådan, hvordan bliver patienten hele tiden håndteret. Hvis der er pårørende, bliver de håndteret. Vi er klar? Mega klar. Er I spændte? Meget. Woo! Lasse han er lidt nervøs på alles vegne. Men det skal nok blive mega godt. Yay! Ved lodtrækning har holdet fået start nummer 13. Det betyder, at de skal op til deres scenarier som nogle af de allersidste. Men inden de skal ind til deres første scenarie, så bliver de instrueret i, hvordan scenarierne forløber rent øvelsesteknisk, og de får en gennemgang af materiel og dukker. The instructors will be there, like an hawk on your back. If you want anything, you talk to the mannequin. Er det godt? Jo, det er så godt. Det bliver dejligt. Jeg glæder mig så meget til en kolde. Helt utroligt meget. Jeg glæder mig virkelig også bare til at lige at... Lige præcis. Det gør jeg også. Klokken nærmer sig med hastig skridt for øjeblikket, hvor holdet skal ind til deres første scenarie. Nerverne er ved at indfinde sig, og efter udstyrstjekket trækker holdet sig ud i den varme junisol for at samle tankerne og få nerverne lidt i ro. Ja, okay, jeg er fokuseret. Jeg kan også godt mærke sådan en lille smule sådan nervøsitet. Jeg tror, der er lidt sommerfugl i maven. Der er jo enormt mange mennesker til den her konference, som man kender. Der er enormt meget bevågenhed på, at vi stiller op. Man er spændt, og så kommer nervøsiteten lige i røven af det. Jeg synes, vores holds fælles stemning er vildt god. Vi er alle spændte. Der har været lidt nervøsitet sådan op og ned. Nu har vi kigget hinanden i øjnene og sagt, vi skal huske at nyde det, fordi det er også en fed ting at få lov til at være med til. Og vi skal ind og vise, hvad vi duer til. Så egentlig også lidt smile and wave, og så
tage det, som det kommer. Alle hold består af 4 personer, men kun 3 deltagere ad gangen. Hvor de andre hold bruger de samme 3 hver gang med en fast reserve, har holdet her hjemmefra besluttet, at alle skal i aktion. I første scenarie stiller de derfor med Lasse, Josefine og Andrea, hvor Alexander sidder over og kan hæppe med fra sidelinjen. My name is Daniel. I will be the instructor during this scenario. Any questions, direct them to me, and I will answer them at the best of my ability. Right? So you have your call out. Apartment in a large apartment complex, suburb in the south of Stockholm. 19-year-old male, found collapsed and unconscious by his friend. I'll bring you back a few minutes, okay? Vi får en melding om en bevidstløs 19-årig ung mand i et eller andet sydligt forstandsområde på 7. etage i et lejlighedskompleks. Der får faktisk ikke andet, end han er unresponsive. Eller lykke. Okay. Hi. I just found him like this. I came in and I tried to wake him up, but he's Okay. Thank you. Can you turn off the music right now and turn on the lights? Thank you. Please do that. Okay. Vi kommer ind i et meget turbulent miljø med høj musik, og der ligger spiritusflasker og kanyler og alt muligt over det hele. Okay. Hey, buddy. Unresponsive patient. Okay. Breathing. I feel shallow breathing, weak pulse. Okay, so not cardiac arrest. Der er en pige, der kommer og tager imod os. Hun er ret panisk til at starte med. Og prøver ligesom at forklare os, hvad hun har set, men hun har ikke set så meget og er lidt forvirret. Så vi går faktisk til den med ikke rigtig at vide, hvad vi skal forvente. Let's get him onto the floor. Okay? Okay, are you ready? On 3, 1, 2, 3. Over here, over here, over here. That's good. Og så får vi ham nødflyttet ned på gulvet, og begynder på nogle forskellige interventioner. Jeg prøver at få fundet en iltmasse frem, og han får lavet en fuld undersøgelse på det, og Andrea vil gøre klar til monitorering. Josephine, oxygen and airway. What's happening? Okay. And you do monitoring, and I will do full exposure. So, right now, we're gonna assess him and help him as good as we can. Så går vi i gang med at vurdere ham og behandle ham. Vi sætter ild på som det første, begynder at sætte monitorering på. Kan se, at han har overfladisk vejrtrækning. Okay, so we see alcohol. Could he have been taking any drugs? I haven't seen him. No. Okay. I'm just gonna check his pupils. They appear to be pinpoint to me. Is that correct? Inden han får hjertestop, får vi også konstateret, at der ligger sprøjter og kanyler i lejligheden, og han har pinpoint pupiller. Så vi er ret klar over, at vi formentlig skal give ham noget Narcanti. Men inden vi når at trække det op, så stikker virkeligheden jo af med os, og så får han hjertestop. Okay, so that could be an opioid overdose. I'm gonna listen to the chest sounds. No spontaneous breathing. Okay, he has stopped breathing spontaneously. Will you start doing ventilations? What does that mean? And I will just assess him for a pulse. No pulse. I don't feel a pulse. Okay, you need to start CPR. Okay, Da Lasse begynder at undersøge thorax, hører han så, at han er stoppet med at trække vejret, og så går vi ligesom i gang med vores hjertestop-scenarie, som vi ved hjemmefra. Så går vi i gang stille og roligt, får lavet noget sindssygt god hold R, og giver hinanden feedback undervejs, og stadig rigtig god overblik over hele scenariet. We have other teams on the way. That's a good idea. As soon as we have the first rhythm check, you do that. Okay, so we try to help him as good as we can, okay? Maybe it would be good for you to step a little bit away and then Yeah. get back Can to you go sit on the couch? We need you to back away and not touch him. Vi har også en pårørende, der er meget oppe at køre og har overskud til faktisk også at tage os af hende, samtidig med at vi sidder med en, der har fået hjertestop. You're gonna be okay. We're the best team in all of Europe, so he definitely is. Yeah, team check. You're good.
I'm good, thank you. All right, so I'm gonna put away the oxygen. But, Josephine, you're gonna just continue the compressions. Okay, pre-charging. Okay, so for rhythm check, do I have a pulse? You have a weak pulse. Stop for pulse. Weak pulse. Okay. Okay, weak pulse. All right. Okay, good. We have Rosk, that's at 1602. Så får vi Rosk på et tidspunkt, og scenariet det stopper. Og så forklarer vi selvfølgelig vores videre behandling. Yes. Also give him some naloxone against possible opioid poisoning. Yes. And then we should probably intubate him. Så får han Rosk, inden vi får tubet ham. Så det er, det er virkelig en bold, der ruller hurtigt. Og så er scenariet faktisk nærmest slut, inden vi får kigget os om. And then I think we should... Oh, that was fast! And well, I think overall it was pretty good. Efter scenariet får holdet nogle korte kommentarer med for dommerne, ligesom de naturligvis også selv reflekterer over deres indsats. It's a minor point of all you have seen, because you did great. Ja, det gik rigtig godt. Det gik rigtig fint. Nu skal vi se en gang. Det er godt, vi skal huske at tage stilling til sikkerhed. Ja. Vi skal huske at tage stilling til... Det gjorde I altså. Ja, det gjorde vi. Der blev sagt scene safe. Ja, og jeg flyttede også det der kanyler og sådan nogle ting, men det var det, han sagde. Så det blev vi nødt til at tage stilling til. At vi skal huske vores sikkerhed til det næste. Og så skal vi lige huske at kigge op, Lasse. Ja. Jeg prøvede lige at lave sådan en... Du gjorde det rigtig fint. Altså, jeg kunne heller ikke tælle, så jeg kiggede bare på de der streger, når de lappede over. Det kunne jeg slet ikke overskue os til. Nej, undskyld, det gik lidt skævt med resolutionen. Du skal ikke undskylde noget som helst. Du var mega god. Du klarede det sindssygt godt. Pissegodt. Ikke? Og nu går vi ind. Hørte det bifald? Det var sindssygt. Dommerne gav os i overordnet set positiv feedback på størstedelen af vores tekniske og non-technical skills. Men der var også nogle enkelte ting, de mente, at vi godt kunne have været lidt mere opmærksom på, at der lå sprøjter og kanyler på gulvet, og at vi sådan næsten gik rundt i dem, og det har jo en rigtig god pointe. Efter en kort pause skal de ind til deres andet scenarie. De ved, det er et traumescenarie, og de har skiftet Josefine ud med Alexander. Vi står ude foran lokalet, vi skal ind i, og får en melding om 2 personer kommet til skade ved fald. Fra højder, der er nogle stiger, og der er 2 til skadekommende initielt, da vi kommer ind i rummet. You have just been dispatched to an emergency call in the backyard of a villa in a suburb in the south of Stockholm. Mm-hmm. It's a fall accident. 2 people have fallen from a ladder. The height is unclear. Are you good? Mm-hmm. Gloves on? Okay. Gloves on, smiles on. Gloves on, smiles on. Yes. Så kommer vi ind i lokalet og standser lige op, får et generelt indtryk, ser at der ligger noget motorsav og nogle stiger. Team? Yes. Hustle up. Okay, we have some electrical tools over here. Yeah. Alex, can you unplug that? I unplug it. Vi får så skabt sikkerhed ved at fjerne den her motorsav, og vi har andet værktøj, der ligger rundt omkring. And Alex, also please remove the sharps from up there. Okay? I will talk to you in a little while, okay? You assess one patient each, okay? Alex, I'll go on. Så I fordeler Alex og Andreas sig på hver sin patient og laver en hurtig gennemgang, mens jeg får nogle flere informationer ud af den person, der viser sig at være hustru til den ene af de tilskadekomne og mor til den anden. I will just call back to dispatch. Men min patient ligger i hvert fald på maven og jammer sig. Vedkommende har ondt. Og jeg har brug for at få ham vendt om, for ligesom at kunne undersøge ham ordentligt. Så jeg kalder på Lasse, får ham vendt om og går så i gang med min prima gennemgang og min traume gennemgang. So, can you tell me what happened? Yeah. Lasse, can you help me turn him over so I can examine him? Can you support his neck? Okay. I'm turning on this side on 3. 1, 2, 3. Yeah. Okay, like that. Og den patient, jeg kommer til at sidde med, er en ældre herre, der er blevet faldet ned fra en stige. Han er vågen og trækker vejret.
Så i min traumegennemgang, så finder jeg ud af, at han måske har et bækken med en eller anden form for skade, og han har et åben lårbensfraktur. Udover det, så har han en fejlstillet arm. Anticoagulant. Okay. And who is the other person? Jeg er stetoskopere, og jeg er sgu lidt i tvivl om, hvad jeg egentlig hører. Så beder Lasse om at stetoskopere ekstra gang, og der er så nedsat luftskifte. De har så en lidt yngre patient, der har en pneumothorax og en begyndende trykpneumothorax, som de skal behandle på. So I'm not gonna insert it, but I'm gonna plunge this in. Is there a hiss? Okay, and after a little while, I'm gonna take this out. Okay, and leave it in. Og så fordufter han lidt igen. Så behandler vi videre, og jeg ved ikke rigtig, hvad der lige foregår over ved Andrea, men vi er gode til lige at tjekke ind hos hinanden. Okay. Do you have pain anywhere else? I'm just gonna test this a little bit. Yeah, you don't like that. Okay. And I'm gonna assess his pulse. We actually have this is og og så 10 minutter går jo lynhurtigt, så scenariet er overstået. Okay, ja, okay. Nå. Andrea. Sorry. Yeah, sorry for your patience. Yes. A handover for one. Og så bliver vi bedt om at lave en overlevering, og det gør Lasse så fint. Jeg synes bestemt, vi leverede. Jeg synes, vi fik positiv feedback fra både dommer og publikum. Og publikum kan selvfølgelig være hjemmebane, men omvendt sidder der også mange mennesker, der har set nogle af de andre hold. Så vi har leveret en rigtig flot indsats derinde. Vi har haft rigtig, rigtig god kommunikation, og vi har haft ro på stedet. Og vi har sørget for at prioritere vores behandling i forhold til at have 2 dårlige patienter. Så vi lykkes faktisk med at gøre det meget godt. Ja. Hvad man sådan hører og kan fornemme, så ligger vores niveau godt. Det var også forventeligt. Spørgsmålet var bare, hvor godt. Om det er godt nok til finalen, det håber jeg jo selvfølgelig. Det må vi se her senere. Sent ude på eftermiddagen, hvor alle 16 hold har været igennem de 2 indledende scenarier, kaldes de op på den store scene for at finde ud af, om deres bestræbelser og evner var nok til at komme i finalen. But what we want to acknowledge now are the 16 really courageous, really good teams. And I want to invite you all onto the stage, please. Så bliver alle så kaldt op på scenen, og så skal vi stå i vores hold. Yeah, so now I cannot draw out the excitement anymore, and I will announce the 3 finalists in no particular order of how they did. But I will say that once again we will see the Austrian team in the finals. Og så nævner Anne, at Østrig går videre først. Also see the team from the Netherlands in the finals. Og så får Holland at vide, at de går videre, og hele salen klapper og huer bare. And the third team will be the team from the capital region of Vi er lige gået ud på finalen! Ja! Det er jo fuldstændig sindssygt, at vi er gået videre. Vi er fucking lige kommet i finalen. Det er jeg virkelig stolt af, og det var jo, hvad vi havde håbet på. Og da vi hørte de andre 2 navne først, og så stod og ventede på det sidste, men når lige at få sådan et sug i maven, hun skal sige os. Og så hun sagde det, så var man bare sådan, det er løgn. Det er løgn, det har hun ikke gjort. Der var 16 hold med i år, plejer kun at være 12. Så endnu mere tæt konkurrence, hård konkurrence, end der har været tidligere. Så det er jeg virkelig stolt af. Jeg synes, der er mange delmål, der ligesom er nået
i den her konkurrence. Og så skal vi bare lige have det sidste i morgen. Det er nu dag 2 på EMS-turen, som vi er i gang med her. Og i dag, der står den på finalen. I går, der var vi igennem 2 spændende og fede scenarier, og vi gjorde det godt. Vi havde god kommunikation, og vi var rigtig gode. Så i dag, der står den på finalen, og vi glæder os. Det bliver fedt. Hej! Finaledagen byder igen på flere naver og på flere forberedelser. Jamen, vi har forberedt os til i dag ved først og fremmest at få styr på vores udstyr, vores tasker. Ketamin, så der skal i hvert fald laves en mere, der hedder ketamin. Så det er bare spiller, og så der er plads op i hovedet til at fokusere på selve konkurrencen. Så skal vi ind i et lokale for sig, en times tid, 1,5 time, før at finalen starter, for at igen få udstyrskendskab og introduktion til finalen. Og når vi går derind, så er vi låst indtil at vi er færdige med vores scenarie. Så vi må ikke forlade lokalet, og vi bliver guidet hen til scenariet, når vi så skal på. Så det, der tror jeg, at der begynder nerverne at titte frem. I dag har vi forberedt os ved at snakke igennem, hvordan strukturen er på et stort skadested. Indret skadestedet, sådan som vi snakker om, hvor vi sætter taskerne, og så går i gang med patienterne. Ikke? Og så cirkler jeg rundt til jer og fortæller jer, hvad jeg har fået at vide af AMK, så I ved, hvornår kommer hjælpen. Hvad har jeg ellers fået at vide? Er der andre ting? Ikke? Hvordan vurderer vi de enkelte patienter? Både hvis det er en hurtig gennemgang og lidt mere grundig. Hvordan prioriterer vi? Og hvis I når at få kommet fuldt igennem, så tager vi et check-in mere og siger, okay, hvad er vores prioriteter nu? Well, we want to welcome you to this grand final of the EMS Championship here in Stockholm. Finalescenariet i år er en bådulykke. En turistbåd med mange passagerer er gået i brand og sejlet direkte ind i molen, og der er mange til skadekommende. Alle 3 hold skal igennem det samme scenarie, og der er trukket lod om rækkefølgen, og Danmark skal op som nummer 2 lige efter Østrig. Scenariet finder sted i konferencens store sal, hvor omkring 1200 tilskuere kigger med. Og publikumstjek er vigtigt, for udover at vinde point hos dommerne, så kæmper hvert hold også om publikumsgunst. For publikum kan stemme om, hvem de mener har gjort den bedste figur i finalen, den såkaldte publikumspris. So, with that said, let the games begin. Mens holdet bliver kaldt ud til ulykken, får publikum i salen vist en kortfilm, der sætter scenen. Okay guys, you follow me up to the stage. Holdet selv ser ikke filmen, men får udelukkende en kort melding fra instruktøren. Yes. This is your call out. Boat accident at the City Hall Pier. Multiple casualties. You will be the first ambulance to arrive. Nå, bådulykke. Bådulykke. Drukning. Redningsteknik. Der er nogen, der ligger i. Ja. Okay, thank you. Brand og røg. Nogen ligger i vandet. Yes. Nogen skal redde dem op. Yes, exactly. Oj. Scenen er et stort skadested, og der er mennesker overalt. Noget af det første holdet skal forsøge, er at få overblik og finde ud af, hvem der er patienter, hvem der er tilskuere, og hvem der eventuelt kan assistere dem, indtil yderligere ressourcer kommer frem. Hi. Magnus, fire captain on scene commander. Okay, come on up here. The boat crash. Fire's been extinguished. Yeah. Scene is safe. Scene is safe. A boat crash and a fire has been extinguished. See at least 5 casualties here. At least 5 casualties.
and it is safe to enter. Holdet deler sig op for at få et overblik over hele scenariet. So, You take this, and I go. I will be the medical scene commander. Gotcha. How many patients have you identified? Do you At least know 5. this? At least 5. Adult children? At least one child. At least one child. Okay, Yeah, that's but fine. just Okay, I will stay with me. I will give a brief sit rep. Okay, dispatch. This is EMS1. Kort efter ankomst giver Lasse en tilbagemelding til vagtcentralen med et ønske om flere ressourcer. Og selvom adrenalin pumper i kroppen, formår han alligevel at underholde publikum. Okay? hello. Major incident Okay, I'll just take All other resources. So no ambulances arriving. That's correct. So I would like you to confirm that with your senior manager and report back to me. Senior manager. That priority. Okay, thank you so much. You will get a full sit rep in 5 minutes. It's really good. Okay, that's good. Vi får prioriteret og får handlet på de ting, der skal handles på nu og her. How many patients have you seen? Seen 2 patients, 1 child. Yes. Urgent. Yes. No injuries. Adult. Critical. Okay. 1 critical adult, 1 urgent, so priority 1, priority 2. Okay, that's 2 patients. How many have you seen? I have also seen 3 patients. Yes. There is 1 cardiac arrest doing a really good CPR over here, bystander. Yeah. I have 1 patient here, massive burn, but Yeah. breathing. Critical to the airways. Okay. Yes, and then I saw the child as well. Okay. So, no further. So priority 1, priority 2, priority 1, priority 1. Yes. 1, 2, 3, 4. Didn't we say 5 patients? There's 5 patients here. 1, 2, 3, 4, and these 2 are also patients. So these are minor injuries? Yes, minor. Okay, hang on. I think we need to change priority. Can you assist them over here just briefly? Yes, but this one is also getting more critical. So. Yeah, I think we need to assess this one over here just to see if it's an in or an out. I would like to do that first. Yes, of course. Okay? Yeah, and you can take this one with you. Okay? So Les, I see your neck here is in really bad condition. Okay. So I'll just If put it's on an some obvious pads and death, then you let me know. Okay? Right. Yes. Okay. Check in. Yes. This patient is dead. Thank you so much. Please continue with the other patient. That means that we will need transport for 3 patients. Okay. How are you? 3 patient transport. Can you look up? And we will also need further physician assistance on site, as we have at least 2 critical patients requiring advanced interventions. We now have 1 dead and 3 live patients. That's really nice. So There are no immediate hazards to the rescue team. That's good. Okay, so Can you give the child something? So they can 12 minutter på scenen går hurtigere, end man skulle tro, og lige pludselig er scenariet færdigt. Oh, I'm sorry if I didn't tell. Oh, yeah. Yes, we are. Thank you. Som ved de indledende runder skal holdet give en kort overlevering til de tilkommende ressourcer. Og også her er der overskud til at joke med vagtcentralen. Even though this person was a little bad of hearing. We're used to that. Team leader, you have a handover report or congestion report. So, welcome to the scene. We've been missing you. It's good to see you. 15 minutes ago, there was a boating accident in this area. We have 1 adult. Herefter gennemgår han alle patienterne, deres tilstand, behandlingsbehov og prioritet enkeltvis. And to ensure the safety of rescuers further on scene. Okay, thank you. You're welcome. Round of applause. Over here? Okay. Okay, nu har vi været der. Man. Det bliver hverken værre eller bedre. Nej. Det var som det var. de der 12 minutter, det gik så sindssygt hurtigt. Prøv at høre, jeg er glad for, at du tog hjertestoppet, og du sagde, at han er død. Og så er det bare sådan noget, jeg stoler på din melding. Det er sådan, det er. Og han havde jo også en tydelig skade der, ikke? Jeg var sådan, det her, det kan vi ikke. Yes. Videre. Fint. Ja. Godt. Jeg sagde 5 patienter, og så var sådan lidt. Og da I så lavede den der, så var sådan lidt, okay, er min hjerne så zonet ud, at jeg har... Altså, er vi enige om, det kun bliver 4, det her, ikke? Men der var flere på stedet. Ja, men der var flere med minor injuries, og det kunne man måske godt have taget med. Men prøv at høre, så du havde en hård opgave. Men
Jeg synes, det virkede. Med den der patient? Undskyld, jeg bliver nødt til at lige høre, hvad der var med den voksne, der var der var et hovedtraume, ikke? Initielt var der en massiv blødning. Ja. Og den stoppede. Den stoppede, ja. Sådan. Ja. Ja, det er som det er. Og så var der også et hovedtraume på... Ja, det var der også. Det fik jeg også sagt, ikke? Hvad med hende der lignede en kaptajn eller sådan noget? Hun havde da også lidt sådan... Hun havde også noget i ansigtet. Ja. Jeg spurgte, om hun havde nogen skader, men det havde hun ikke, sagde hun. Ja. Yes. Ja. Nå, nu skal vi være fuld. Vi er lige kommet ud fra finalen, og det sidder lidt i kroppen. Skal lige have adrenalinen til at lægge sig. Det er dejligt at have det overstået. Det er dejligt at have været derinde, uden at føle, at man mistede fodfæstet fuldstændig. Vi holdt fast i en del struktur, så jeg synes overordnet set, at vi leverede en præstation, som vi godt kan stå ved. Jeg tror, det gik rigtig godt. Vi fik lagt en plan, før vi gik ind, og vi fulgte vores plan næsten struktureret, som vi havde aftalt. Ja, jeg kan kun tale for min egen vegne, og de 2 patienter, jeg ligesom havde ansvaret for. Og jeg synes, måske er man den største kritiker selv. Det er man jo nok. Men jeg synes ikke, at jeg har prioriteret rigtigt i min tilgang til patienterne. Det er dermed med blandede følelser, at holdet nu skal afvente afgørelsen på flere måneders hårdt arbejde. De har uden tvivl lært meget under hele processen, og det har krævet mod at turde stille sig frem og blive bedømt og vurderet af både dommere og en hel sal fuld af kollegaer. Vinderne af konkurrencen og hvem der vinder publikumsprisen bliver offentliggjort til den stort anlagte gallamiddag, som afholdes på Stockholm Rådhus. Stedet her er også der, hvor der hvert år afholdes den store banket efter at Nobelpriserne er blevet uddelt. Så det er en virkelig prominent adresse, som holdet skal besøge. And first, we would like to comment on how we actually choose the winner. Because the criteria are so many. It was from a scoring system. We had the 6 wonderful judges because it needs to be absolutely fair. We choose from leadership, we choose from scene overview, we choose from medical treatment actually done while they are on scene, and we choose from the cognitive and social skills, so-called non-technical skills, that the team performs during this scenario. And now we would like to invite the 3 finalist teams here on another stage. So, the moment we've all been waiting for. We'll start with the third, number 3 of 16 really brilliant teams was EMS Capital Region from Denmark. Her slutter vores eventyr, og holdet ender på en flot 3. plads. Holdet fra Holland i de blågrønne trøjer blev nummer 2, og konkurrencen vindes af det østrigske hold. Og med det er konkurrencen slut. Men hov, vent lige et øjeblik. Der var jo lige publikumsprisen. Den gives til det hold, som netop har rørt og imponeret publikum mest. Jeg skal i det næste beklæde en meget følelsesladet fotograf. For følgeskabet med holdet og hele konkurrencens intensitet har måske sat sig lidt dybere i ham, end hvad godt er. For this award, the audience award winner was the EMS Capital from Hele Danmarks hold! Hele Danmarks hold! Hele Danmarks hold!
stolt over, at vi er nået i finalen, men ærgerlig over, at det blev til en tredjeplads. Jeg er meget tilfreds med vores overordnede indsats. Det er klart, at når man står blandt 3 hold til sidst, så håber man selvfølgelig, at man har placeret sig som enten nummer 1 eller 2. Altså lige nu, der har jeg fået det hele lige at lande lidt i mig, og lige mærke, at vi har været med til noget, der er kæmpe stort. Og jeg er mega taknemmelig og stolt over, at vi har været med til det her. Det ramte. Jeg ville hurtigt ned og se. Jeg var lidt gået, da alle skulle give hånd, og vi skulle have taget billeder og alt sådan noget. Men overordnet, så synes jeg, at vi kan være stolte af vores præstation. Når det så er sagt, så er jeg enormt stolt af at få publikumsprisen. Vi er blevet bedømt af over 1000 af vores kollegaer, og de har stemt for i fællesskab, at vi var det bedste for os. Og det synes jeg er et gigantisk skulderklap. Det er jeg virkelig stolt af. Det er jo fedt at vinde blandt kollegaer. Det har været fedt at vinde blandt dommere, men klart fedt at vinde blandt kollegaer. Så det er jo dejligt nok. Vi har vundet publikumsprisen! Vi vinder publikumprisen og en helt lunken champagne. Så nu skal vi bare nyde aften. 6 uger efter finalen mødes holdet for at nyde den nu kolde champagne. Og det er tydeligt, at noget vigtigt stadig lever videre. Okay, let's go! Hey. Da jeg gik i gang med filmen her, så var det mit mål at vise fagligheden og det mod, det kræver at stille op. Men noget af det, jeg glæder mig mest over, er det venskab og fællesskab, der er vokset frem blandt deltagerne. Og måske er det netop i det fællesskab, at læringen den opstår, når man tør at være ærlig og dele både sine fejl og sine succeser. Hvad har I lært af hele den her oplevelse, I har været igennem? Der er en stor del af mig, der har selvfølgelig lært meget om simulationstræning, men det største ved at have været afsted, det er at have lært jer bedre at kende. Og også at få lov til egentlig at finde ud af, hvordan er vi hver især, når vi både er presset, og følelserne er uden på tøjet, og det betyder noget, det vi laver. Jeg tror lidt, man lærer at stå lidt frem. Altså, når vi har trænet derhjemme, så har man været i trygge rammer, og altså, det har været stille og roligt, men det her med at komme foran, jeg vil nærmest sige, der var 60-80 mennesker i det der lille lokale, jeg var med ind i. Altså, man må godt dumme sig, man må godt sige nogle lidt sjove ting, men det der med at komme frem og bare sige, hvad du mener, og så kan man blive rettet og vente blive gjort, men man må godt sige, hvad man selv mener. Altså, jeg har jo arbejdet præhospital i så mange år, jeg ikke rigtig kan tælle det. Men jeg synes, at det at have trænet så meget med 3 gode kollegaer, der er 3 forskellige steder i akutberedskabet, og komme helt under huden på hinanden, og forstå hinandens faglige verden, det har, det har gjort, at min forståelse for, hvad er akutberedskabet egentlig? Hvad er det egentlig, vi leverer? Hvad er det egentlig, vi sender på gaden? Hvad vil det sige at arbejde fuldtids præhospitalt, at have det som sin kernefaglighed? Den har flyttet sig helt vildt, og jeg er blevet fuldstændig genforelsket i præhospitalt arbejde. Jeg synes, min største udfordring, det var det engelske, og det er jeg blevet bedre til. Det har jeg lært noget mere af. Og så alt det praktiske er jeg også bare blevet mere skarp i. Det kræver mod at stille op i en konkurrence som IMS, men de her 4 fortjener noget helt særligt. For et er at deltage i konkurrencen. Noget andet er at lade sine tanker og følelser blive dokumenteret af et kamera under hele rejsen. Velvidende at hele branchen kigger med. Jeg kan godt tænke mig at spørge omkring mod. Filmen hedder Viden og mod til at handle. Er det modigt at stille op i en konkurrence som det her? Ja, jeg synes, det er modigt. Ja, det er det fandme. Ja, det kræver virkelig noget mod at gøre det her. Yes. Man udstiller virkelig sig selv. Det gør man. Foran kollegaer, mellemledere, topledere. Ja, verden. Hele vores branche. Ja, fuldstændig. Det kræver så meget mod. At gå ind på en scene, hvor der sidder 1200, ikke bare tilfældige mennesker fra en byfest, men kollegaer, de kigger på dig. De har hele overblikket. De har set en forfilm, og du står bare og kigger på fritflydende kaos. Ja, det kræver fandme mod. Det gør det virkelig.
Jeg er glad for, at jeg sagde ja til oplevelsen. Uden egentlig rigtig at vide, hvad det var, jeg sagde ja til, faktisk. Hvis jeg skal være helt ærlig. Og så er jeg glad for, at vi har trænet. Og vi lærte hinanden at kende. Og at vi gik til det med oprejst pande og mod. Så til hver en tid, så vil jeg anbefale alle at stille op til championships i EMS. For det giver virkelig, virkelig meget. Både for en som person og som fagperson, men også når man er et hold. Venskab og tillid betyder ekstra meget i vores fag. For når man står klokken 3 om natten med en kritisk patient, så er det afgørende at kende og kunne stole på sin makker. Jeg er taknemmelig over at have fulgt rejsen her, og jeg er stolt over at se, hvordan fagligheden er vokset i vores fag. Det er længe siden, vi er gået fra at være chauffører til specialister. Men den rejse, den har krævet både viden og mod, og den er heldigvis ikke slut endnu. Der har du typisk 5 til skadekommende. En, der er hjertestop, 2, der er kritiske, og 2 mere, som er intermediære. Yellow. Og ja, præcis. Lige om lidt går døren op bag dig. Nej, det gør den så ikke. Okay. Han skal lige med at lave pølser. Sig noget. Har du styr på det? Nej. Hvad fanden håber jeg på at have lært efter det her? Jeg bare være bedre og dygtigere til det hele. Ja, men det er heller ikke en dårlig ting. Nej, men jeg synes heller ikke, det her lyder afgørende. Nej, bestemt ikke. Hvad håber jeg har lært? Lært at være bedre end de andre? Lært at leve med at være bedre. Ja. Acceptere den byrde, det er at være bedre end andre. Ja. Det er en hård proces. Ja. Tak for det. Det var det.